Jo, Hanna spurgte mig i går, sådan, hvad mine forventninger var til, om I kunne holde jer vågen. Og der, altså, der var jeg nok sådan en lille smule vaklende. Og så tænkte jeg sådan et morgenmøde, så, eller formiddagsmøde efterhånden, så nærmer vi os nok risikoen for, om det kan lade sig gøre. Indtil jeg så i går aftes, at I blev bedt om at tage jeres telefon med her til mødet, så gik det op for mig, I falder nok ikke i søvn, men I hører nok heller ikke så meget efter. Men det er så underordnet. Vi skal, fordi det er Guds ord, vi skal høre, og fordi det er sundt lige at komme op og bevæge sig en lille smule, rejse os op, og så skal vi læse to tekster sammen. Den første, den finder vi i Ezekiels bog, kapitel 11, vers 19-20, og den anden finder vi i Lukas, kapitel 19. Men vi starter i Ezekiel. Ezekiel 11 på side 743. Ezekiel, han skriver sådan her. Jeg giver dem et andet hjerte og en ny ånd i deres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra deres krop og giver dem et hjerte af kød, så de følger mine love omhyggeligt og holder mine bud. De skal være mit folk, og jeg vil være deres Gud. Og så vender vi os imod Lukas kapitel 19 på side 947. Der kan vi læse beretningen om Zakæus. Og der står sådan her. Og Jesus kom ind i Jeriko og gik igennem byen. Der var en mand, som hed Zakæus. Han var overtolder, og han var rig. Han ville gerne se, hvem Jesus var, men han kunne ikke få skaren, for han var lille af vækst. Så løb han i forvejen og klatrede op i et morbærfintræ for at få ham at se, for han måtte komme den vej forbi. Da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zakæus, skynd dig at komme ned. I dag skal jeg være gæst i dit hus. Så skyndte han sig ned, tog glad imod ham. Men alle, som så det, gav ondt af sig og sagde, han er gået ind som gæst hos en syndig mand. Men Zakæus stod frem og sagde til Herren, se herre, halvdelen af hvad jeg ejer, giver jeg til de fattige, og hvis jeg har presset penge af nogen, så giver jeg det firedobbelt tilbage. Da sagde Jesus til ham, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn. For menneskesønnen er kommet for at opsøge og frelse det fortabte. Amen. I går så fik vi lov at se på de symptomer, vi kan se i verden på, at der er noget galt og hos os selv. Vi fik stillet en diagnose. Vi som mennesker har en sygdom, en syndssygdom, en sygdom til døden. Og så mødte vi lægen. Lægen, det er Jesus, der siger om sig selv, de raske har ikke brug for læge, det har de syge. Jeg er ikke kommet for at kalde retfærdige, men syndere. Den store læge, så vi, han frelser os. Og han redder os fra vores dødsbringende sygdom. Men han fjerner ikke alle konsekvenserne af sygdommen. Symptomerne, de får lov nogle gange at blive lidt endnu. Og det må vi leve med og kæmpe med resten af livet. Og det skal mig, man prøve at sige lidt mere om på søndag, tror jeg. Men i det, vi kastede vores blik på Jesus, så skete der noget. Ikke bare fjernede han sygdommens dødbringende evne, ved at han tilgav vores skyld, og ved at han fjernede den manglende retfærdighed og gav os en ny retfærdighed. Men han foretog også en hjertetransplantation. Det vil sige, at han fjernede vores gamle hjerte, det hårde stenhjerte, og så gav han os et nyt hjerte, hvilket har nogle ret vidtrækkende konsekvenser. Men det kan være lidt sådan svært bare at sætte ord på det. Det er næsten nemmere at vise det, hvordan det ser ud, sådan et nyt hjerte. Så derfor så skal vi vende os først mod Zakæus, som får et nyt hjerte i den her tekst. Så bagefter så skal vi prøve at folde det lidt mere ud, hvad det betyder at have fået det her nye hjerte.
inden vi til sidst, inden jeg stopper, skal prøve at få nogle problemer eller misforståelser, der kan opstå, når vi taler om det her på bordet, så vi kan forholde os til dem og rydde dem af vejen. Inden vi går i gang, så vil jeg bede en bøn. Kære Gud og Far i himlen, tak, at du har givet os en ny dag, og tak, at du har givet os muligheden for at stille os under dit ord. Tak, Herre, at du har nogle vilde løfter, og at du har sagt, at du hjertetransplanterer os. Du giver os et nyt hjerte og et nyt ånd. Herre, giv os nu at forstå, hvad det betyder, og opflamme det i os, så det kommer til udtryk i vores liv. Det beder jeg dig om i dit navn, Jesus. Amen. Zakæus, han virker umiddelbart som sådan et sympatisk menneske. Lille, lidt forsigtig og måske endda venlig. Det var han højst sandsynligt ikke. Zakæus, han var nemlig toller. Og en toller, det var en israelit, der arbejdede for romerne, for besættelsesmagten. Hans opgave, det var at opkræve skatter af hans landsmænd. Han var en landsforræder. Det svarer til en dansker, der under 2. verdenskrig arbejdede åbent for tyskerne. Det har ikke været populært. Og så til og med står der om Zakæus, at han var overtolder. Han har højst sandsynligt været drevet af, at det var en let måde at tjene nogle rigtig gode penge på. Måske har han været drevet af, at det var en let måde at få magt og indflydelse på. Måske var Zakæus bare sådan en medløber, der forsøgte at holde med det vindende hold, i det her tilfælde romerne. Ligesom de fleste Manchester City-fans, de er i dag. I hvert fald så erkender Zakæus klart, at han har misbrugt hans situation og hans magt til at stjæle fra folk. Han havde opkrævet for meget i skat og i told, for eksempel 10% ekstra. Sådan at når han så havde givet det, romerne skulle have, og han havde fået hans løn, så var der stadigvæk 10% for meget, som han også kunne stikke i hans egen lomme. Og hvis folk de ikke ville spille med på hans lille leg, så pulsede han bare de romerske soldater på dem. Zakæus, han har altså ikke været sympatisk. Han har været upopulær, og han har været amoralsk. Han har været skrupelløs, med al sandsynlighed. Hvem ved, hvad der så gør, at Zakæus, han alligevel synes, Jesus er lidt spændende? Måske har det været ensomt at være en rig landsforræder. Det kunne man forestille sig. Måske så har al den rigdom ført til tomhed for ham. Og måske var der en skyldfølelse et eller andet sted derinde, som nagede. Måske har han hørt om Jesus, at det er ham, der ser bort fra menneskers historie. Ham, der ikke holder fast i alle de fejltrin, de har lavet. I hvert fald så vælger han at opsøge ham som en lille og ubetydelig del af menneskemængden. På sikker afstand. Og så pludselig sker det. Jesus, han ser ham. Og kalder på ham. Og inviterer sig selv hjem til ham. Hjem til ham frem for alle andre. Hjem til synderen, til landsforræderen, til den upopulære. Måske havde Zakæus inderst inden drømt lidt om, at noget i den stil kunne ske. Men det har været totalt usandsynligt. I det Jesus, han henvender sig til ham og inviterer sig selv hjem til ham, så markerer Jesus fællesskab med Zakæus. Og det gør, at folk de bliver rystet. Den eneste retfærdige træder over dørtærsklen ind til den helt igennem uretfærdige. Folk blev forarvet. Zakæus han blev også rystet, men rystet af kærlighed. I den tid, hvor Jesus han er inde i Zakæus hjem, og Zakæus fatter, at det virkelig er rigtigt, at Jesus han ser bort fra hans fortid, fra hans synd, fra alt det, han skammer sig over. Alt det, andre mennesker ikke bryder sig om ved ham. Så sker der noget med Zakæus. Gud foretager en operation på ham lige der. Udryger det gamle stenhjerte, det hårde hjerte, som var drevet af selvkærlighed, nærighed, stolthed,
Og ind så kommer der et nyt varmt hjerte. Et kødhjerte, der banker. Han havde fået så meget tilgivet af Gud. Nu måtte han bare elske lige så meget. På sådan en helt karikeret måde, så udbryder Zakæus, at han vil omlægge sit liv, og at han vil give tilbage, han vil være næstekærlig, han vil være retfærdig, ærlig. I den her situation, der ser vi, hvad der sker, når Gud han foretager en hjertetransplantation. Et menneske går fra at være drevet af synd, fra underskud og egen kærlighed, til at have fået alt i Jesus. Og så er der lige pludselig overskud og en overflod af kærlighed. For et år siden cirka, så kommer der en mystisk sag frem i nyhederne. En anerkendt britisk kirurg ved navn Simon Bramhall, som havde foretaget utallige levertransplantationer. Han havde blandt andet opereret på en kvinde, og så stopper den nye lever med at virke efter lidt tid. Og det er jo ikke så unormalt, når man har fået foretaget en transplantation. Så hun bliver skåret op igen og får en ny lever endnu en gang. Da de så får den gamle nye lever ud af hende, så finder de simpelthen, altså kan de simpelthen se på den, at der er brændt initialerne SB ind i leveren. Og så fik man begyndte man at undersøge andre af Simon Bramhalls patienter. Og man finder i hvert fald et andet tilfælde, hvor der er en patient, der går rundt med en ny lever ind i sig, hvor der er brandet SB på leveren. Simon Bramhall, han mistede selvfølgelig hans læge, ret til at være læge. Han blev dømt i retten for det, skulle betale en bøde. Men altså, selve det, han havde brændt på leveren, det gjorde egentlig ikke noget ved leveren. Ikke nogen nævneværdig skade, konkluderede man. Det var bare upassende, mildest talt. Og man fristes til at overveje, hvorfor gjorde Simon Bramhall det her? Bare fordi han kunne? Måske. Altså, når det ikke gjorde nogen skade, så må man jo også erkende, at det er sådan tenderende til lidt morsomt. Og det er nok derfor, jeg ikke skal være læge. Men han gjorde det nok også fordi, at der, jeg vil tro, han havde et vis ejerskabsfornemmelse over det her. Det er som en kunstmaler, der sætter sine initialer på et maleri. Det er mit. Det er mig, der har gjort det. Hvorfor trækker jeg Simon Bramhall frem? Jo, fordi vores åndelige kirurg, han har også efterladt et mærke på os, på vores hjerte. Da Gud han frelste os og foretog en hjertetransplantation på os, der har set på Kristus, så blev han vores ejer. Han nøjedes ikke med at skrive hans initialer på vores hjerte, men han flyttede endda selv ind i os ved hans ånd. Da Gud frelste os, der købte han os og tog os som bolig. I 1. Korintherbrev så siger Paulus nogle lidt vilde ting. Han siger, eller ved I ikke, at jeres legeme er et tempel for Helligånden, som er i jer, og som I har fra Gud? I tilhører ikke jer selv, for I blev købt dyrt. Er derfor Gud med jeres legeme? Og Paulus han fortsætter i Galaterbrevet. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Fordi Gud han har købt os dyrt i Jesus. Meget dyrt. Så er vi hans. Og det er nu ham, der ejer os. Ja, det er faktisk ham, der lever i os. Livet det handler ikke længere først og fremmest om mig. Om hvad jeg kan. Om hvad jeg drømmer om. Hvad jeg skal. Hvad jeg må. Det handler først og fremmest om Jesus. Og hvad han vil. Paulus han går faktisk så langt i 1. Korintherbrev 6, at han kalder os hver især for Kristi lemmer. Med den pointe, at når du gør noget, så gør Kristus det. Når du kører bil, så kører Kristus bil. Når du betaler skat, så betaler Kristus skat. Når du laver mad, så laver Kristus mad. Når du køber ind, køber Kristus ind. Så radikalt tænker Paulus om det, at Gud han har købt os og nu lever igennem os.
Jeg tror, det var det, Zakæus pludselig forstod. Jesus, synderes ven, som ville have fællesskab med Zakæus, og som ville frelse ham, han nu ejede ham og levede igennem ham. Bibelen den er tydelig med, at Gud han også har en drøm og et ønske for os kristne i det her liv. Et ønske, og han lægger gerninger til rette for os, som vi kan vandre i. Han har et ønske om, at vi skal vokse i hellighed. Om, at vi må blive mere og mere ligesom Kristus. Mere kristelige. Og fordi det er Guds drøm og vilje for os i det her liv, så må det også være vores, vi der er kristnes, dybe håb og drøm, at vi må blive mere ligesom vores frelser. Det gælder enhver, tror jeg, der har forholdt sig til Jesus og reflekteret over, hvem han var og hvordan han levede. Man får sådan et dybt ønske om at minde, ligesom, minde lidt mere om ham. Han var altid så eftergivende og kærlig. Han var ikke nag. Han stod fast på sandheden, uanset hvor upopulært det var. Han gav sit liv hen til Guds mission. Han var villig til at sætte livet på spil. Ja, han da ofrede det. Man får lyst til at være mere som Jesus. Og det giver slet ikke mening at forestille sig, at Jesus han skulle have en masse penge, og at han så valgte at beholde dem alle sammen for sig selv. Derfor gav det heller ikke mening for Zakæus at have en masse penge, og så beholde dem for sig selv. Han måtte dele hans gaver med nogle andre. Jesus han hang ofte ud med prostituerede og andre kendte syndere, men det giver jo ikke nogen mening at tænke, at Kristus han gik til prostitution. Derfor giver det heller ikke mening, at vi, når vi nu er Kristi legeme, dybt købt, giver os hen til prostitution eller pornografi. I stedet så gør vi, som Jesus gjorde. Vi må se de prostituerede, de seksuelt udnyttede, med ære, med kærlighed, med nærhed. Det giver slet ikke mening at forestille sig, at Jesus han ikke skulle ønske, at alle mennesker måtte høre om ham, høre om, hvad han gjorde for dem på korset. Når han nu selv var villig til at dø, og når han nu sendte hans disciple ud på en verdensomspændende mission, så giver det heller ikke mening, at vi, når vi nu er Kristi lemmer, Kristi legeme på jord, lever vores liv på sådan en måde, at vi gennem vores venskaber og vores økonomi og vores tid ikke hjælper Guds rige på vej i sin udbredelse. Om det er forbøn eller givertjeneste eller tjeneste, det ved jeg ikke, men det er Kristus, der lever i os. Det giver ikke mening, at vi vil arbejde sort eller ikke betale skat, snyde med årsopgørelsen. For Jesus sagde, at vi skulle give til Cæsar, hvad der var Cæsars. Han betalte endda selv skat, kan vi læse. Og så er det selvfølgelig det, vi gør med vores liv. Det giver heller ikke mening, at vi spilder al vores fritid med computerspil, film, serier eller alle mulige andre hobbyer, når Jesus konstant nu går i forbøn for os, for Guds trone, for at vi må blive bevaret, og for at mange mennesker verden over må komme til tro. Selvfølgelig er der masser af plads til hobbyer og hyggeligt tidsspild for en kristen, men der er bare noget, der er endnu vigtigere, når Jesus lever i os. Jeg tror, det er noget af det, Paulus han sætter ord på, når han i en ret kendt passage i Galaterbrevet taler om det, vi kalder åndens frugt. Altså, hvad det er, Gud virker i os, når han har hjertetransplanteret os, og når han har flyttet ind i os med sin ånd. Paulus han beskriver det som, at åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Alt det, der er loven ikke imod. De, som hører Kristus Jesus til, har korsfæstet kødet med lidenskaberne og begæringerne, siger han. Det er åndens frugt. En ting, der er lidt interessant at lægge mærke til, det er, det nye liv, det kan godt nok for nogen af os betyde, at vi enten skal rejse til Falster, eller til Grønland, eller til Nordkorea, eller andre lignende steder. Men Finn skal stille skarp på det senere. Men grundlæggende i det nye liv, så handler det ikke om, at vi først og fremmest
skal ud på store eventyr og lange rejser. Det er der nogen, der skal. Men det grundlæggende, det der gælder for alle, det er, at vi skal leve ordentligt over for hinanden. Du som er frelst, du som derfor selvfølgelig ønsker at ære Gud med dit liv, og tak Gud for det, han har gjort for dig. Lev sådan, at mennesker i dig møder Jesus. Lev sådan, at mennesker i dig møder ham, som aldrig var overfladisk. Ham, der altid havde tid og varme til dem, der havde behov for det. Ham, der aldrig gav på sandheden, selvom den kunne skræmme folk væk. Ham, der altid var klar til at tilgive. Ham, der var klar til at ofre sig selv. Paulus, han kalder det vores åndelige gudstjeneste. Det nye liv, livet efter Guds vilje. Det skal ikke være en sur pligt, men det er vores mulighed for at sige Gud tak for den, han er, det han har gjort for os. Det skal komme indenfra, fra det nye hjerte, han har givet os. Hvis I spørger mig, så er det helt igennem umisforståeligt. Og det er måske lidt sat på spidsen, men Bibelen den siger, at vi alle, som er kristne, får et nyt hjerte og en ny vilje. Det er tydeligt. Vi har lige læst om det. Men det er ret let at gå galt i byen. Den medicin, som kan helbrede, den kan gøre skade, endda slå ihjel i et andet tilfælde, hvis man tager den forkert eller i for store mængder. Derfor så skal vi prøve at rette os og vores opmærksomhed mod det her emne og se, er der nogle steder, vi kan gå galt i byen? Er der nogle udfordringer, problemer, som vi lige skal se på? Og der er tre ting, jeg har lyst til at trække frem lige nu. Den første, det er, at når Jesus foran Zakæus siger, i dag er der kommet frelse til dette hus. Hvad mener han så? Mener han så, at fordi Zakæus nu har givet pengene tilbage, nu er blevet et godt menneske, nu opfører sig ordentligt, at han så er blevet frelst? Altså, at Guds nåde er sådan en kraft eller en medicin, om man vil, som Gud giver os, hvorved han ændrer os og forvandler os, så vi lige pludselig begynder at leve efter hans vilje, og når vi så lever efter hans vilje, så er vi frelst. Sat på spidsen har katolikkerne i sidste ende ret. For nogen så er det måske et åbenlyst spørgsmål. For eksempel så siger Paulus jo i Efeserbrevet, for at den noget er I frelst ved tro, det skyldes ikke jer selv, gaven er Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolt af. Det skyldes ikke gerninger. Og det andet sted, så siger Jesus, den, der kun har fået lidt tilgivet, elsker kun lidt. Med andre ord, der er en sammenhæng imellem, hvor meget du har fået tilgivet, og hvor meget du elsker. Lidt tilgivet, lidt kærlighed. Meget tilgivet, meget kærlighed. Ikke den anden vej rundt. Og alligevel, så får vi det meget nemt galt i halsen i vores eget liv. Fordi vi kommer til at lytte til vores indre religiøse stemme frem for Bibelen. Vores religiøsitet, den prøver nemlig hele tiden at overbevise os om, at vores tro, vores gudsforhold, hvordan Gud ser på os, det afhænger af noget, vi har gjort eller ikke har gjort. Derfor kommer vi lidt til at bilde os ind, at vi bliver nødt til at rydde op i vores liv, før vi kan komme til Gud. Vi må have gjort op. Han må ikke se mig, som jeg er. Jeg tror, mange af jer kender til det en gang imellem at skamme sig over, hvordan det går med at få læst i Bibelen eller få bedt. Det er så nemt at komme til at tro, at Gud han ser på mig mindre godt, mindre positivt, i en periode, hvor jeg ikke er så god til at få læst og holde anlagt. Men det har intet at sige i forhold til, hvordan Gud ser på mig. Hvordan min bibellæsning, det forløber.
På dommedag, så skal jeg ikke aflægge regnskab for, hvor mange dage jeg fik læst i Bibelen, eller hvor mange gange jeg fik læst Bibelen igennem, eller hvor mange timer jeg fik brugt i bøn. På dommedag, så bliver jeg alene frelst af, at jeg kender ham, som gav sit liv for mig. At jeg ser på Jesus og har mit håb i ham. Men hvis din tro den visner inden dommedag, inden Jesus kommer igen, fordi du ikke har holdt dit andagsliv ved lige, så sker det ikke, fordi Gud ikke elsker dig, men fordi du har kvalt dig selv. Dit andagsliv det er noget, der er godt, det er nødvendigt for at holde i live, men det er ikke det, der bestemmer, hvordan Gud ser på dig. Og man kunne trække andre eksempler frem, men Bibelen den siger noget andet end religiøsiteten. Vores Guds forhold afhænger aldrig af noget, vi har gjort eller ikke har gjort. Den afhænger altid af, hvem Jesus er og hvad han har gjort. Hvis du kaster dit blik, dit håb på den korsfæstede, så har Gud altid, så ser Gud altid på dig som sit elskede barn. Sit ærede barn. Når Jesus så alligevel kommer med den kommentar, efter at Zakæus han først har fortalt, hvad han vil gøre, så tror jeg, det er fordi Zakæus forvandling, den vidner om, at han har taget imod tilgivelsen, Jesus. Den vidner om, at Zakæus han har kastet sit håb på Jesus. Men rækkefølgen er afgørende. Det var den første misforståelse, eller potentielle misforståelse. Den anden udfordring, som vi kan støde på, det er, at vi kan komme til at undre os sådan over, hvorfor vi ikke er blevet bedre. Hvorfor er jeg ikke blevet mere rask? Hvorfor er jeg ikke blevet mere helbredt? Jeg vil tro, det blev hverdag igen, også for Zakæus. Han havde givet sine penge væk. Han har højst sandsynligt sagt op som toller. Han finder en anden livsvej til at få det hele til at hænge sammen på. Men på et eller andet tidspunkt, så tror jeg, han mærker, at nogle af de gamle fristelser, de vender tilbage. Penge har måske stadigvæk en magt over ham. Eller den lette indflydelse, den har måske stadigvæk magt over ham. Lysten til at snyde andre mennesker kan måske stadigvæk komme frem ind imellem. Lige så klart som Bibelen taler om, at vi har fået en ny vilje, en ny ånd, der ønsker at leve efter Guds vilje, så taler Bibelen desværre også om, at når Gud frelste os, så fjernede han ikke alt det gamle i os. Der er rester, der er symptomer, der er det, Bibelen kalder kød i os stadigvæk. Noget, som ikke har lyst til at gøre Guds vilje. Han har fjernet sygdommens evne til at slå os ihjel, men dens ødelæggende virkning kan stadigvæk findes i os. Derfor beskriver Bibelen den kristne som en, der er i kamp med sig selv. Over for Gud, så er vi altid rene og retfærdige, når vi tror på hans søn. Men inde i os selv, så kæmpes der en voldsom kamp. Kødet, det vil det ene, ånden vil det andet. Det gamle menneske vil noget, det nye menneske, det vil noget andet. Derfor læser vi også i Bibelen om, at kristne de bliver formanet og advaret i forhold til drukkenskab, eller utroskab, eller afgudsdyrkelse, eller mange andre ting. Fordi der stadigvæk er en del af os, der har lyst til det. Fordi at der kommer til at ske fald i vores liv. Fordi at vi nogle gange kommer til at falde dybt. Når vi falder, så må vi bare bekende det og komme videre. Det vil altid kendetegne en kristen, en med et nyt hjerte og en ny ånd, at han eller hun ikke bryder sig om synden. Med det samme, man bliver opmærksom på den, og man ser, den er der, at faldene de stadigvæk sker, så får man en reaktion imod dem. Man må af med det. Kender vi det og kommer videre. Her er det så afgørende, at vi ikke lader faldene definere os som kristne. Faldene skal ikke fortælle dig, hvem du er,
det skal Guds ord alene. Kun Guds ord skal definere, hvem du er. Guds elskede barn. Den her kamp, der er i os imellem det gamle og det nye, imellem kødet og ånden, den er afgørende, og det er den af to grunde, jeg har lyst til at trække frem nu. For det første så er den afgørende, fordi alle de mennesker, der sidder omkring dig lige nu, de vil gå glip af noget, Gud ønsker at møde dem med, hvis ikke du kæmper imod det gamle i dig og giver plads til det nye. De vil gå glip af at møde Kristus i dig, hvis ikke du kæmper den kamp. For Gud, han ønsker at møde dem igennem dig. Du må kæmpe kampen, fordi det handler om, hvad der er rigtigt og hvad der er godt for alle dine medmennesker, for de næste. Dræb din selviskhed, sådan at ham eller hende, den lidt upopulære eller oversete i din ungdomsforening, må blive set og må få et møde med Jesus. Dræb din nærighed, sådan at den sultne og den fattige må få noget at spise, og sådan evangeliet kan få ben at gå på ud til verdens ende. Dræb din stolthed, så mennesker kan få lov at møde Jesu ydmyghed. Dræb din misundelse, så din ven eller veninde kan få lov at mærke glæden over deres evner og deres egen dele. Gør det, for at din næste kan møde Guds kærlighed i dig. For det andet, så er kampen også vigtig, fordi hvis du ikke kæmper den, så får det gamle menneske lige stille mere og mere plads. Det gamle menneske får mere og mere kraft og saft og får lov at fylde mere og mere. Og det nye menneske får lige så stille mindre og mindre plads og får mindre og mindre ilt og mindre og mindre næring. Og lige så stille så kan ånden, det nye liv i os, blive kvalt. Og på et eller andet tidspunkt, som kun Gud kender, så står vi i en situation, hvor vi har mistet troen. Man kan nogle gange, når man tænker over det, få lyst til at spille spørgsmålet. Er det for sent for mig? Har jeg været for inaktiv i kampen så længe? Har jeg givet noget synd plads i mit liv i sådan en grad, at mit håb, det er slukket? Der tror jeg, det er vigtigt at holde fast i, at så længe man tænker de tanker med en fortrydelse, med et dybt ønske om, at det ikke må være for sent, så er der endnu håb. Så er ånden stadigvæk derinde, ellers ville man ikke have det sådan. Så er det afgørende, at man går til lægen og får snakket ud med ham om det. Og det kan være en ret god idé at gå til et andet kristens modent menneske og få snakket om det. Det er endnu ikke for sent at komme tilbage i kampen og give det nye liv plads. Så skal vi prøve at forholde os til en tredje udfordring eller misforståelse, der kan opstå. Spørgsmålet kan gå på, altså afhænger det så af mig? Vi kommer så meget let til at tænke, at Jesus han frelste mig. Og det er det, vi kalder retfærdiggørelse. Og så skal jeg tage mig sammen, så jeg kan blive et bedre menneske. Det er det, vi kalder helliggørelse. Gud frelste mig, nu må jeg blive bedre. Gud frelste mig, jeg tager mig sammen. Det er bare ikke en bibelsk måde at opstille det på. Problemet er, at det svarer lidt til at have en GPS. Du ved, hvor du skal hen med dit liv, men tanken er bare tom for benzin. Og uanset hvor meget du kæmper for det, så har du bare ikke noget at give af. Det kan ikke gå dybt nok. I stedet for, så hvis vi spørger Jesus, hvad skal jeg gøre for at bære mere frugt? Hvordan kan jeg få mere liv? Hvordan kan jeg give ånden plads? Så svarer han i Johannes evangeliet, jeg er vintræet.